Ja, vi har som astronomi, og jeg skulle lave en fremlæggelse om jorden, hvor jeg skulle komme ind på, hvilke rotationer jorden har, og hvad solhverv og jævndøgn er, og så hvilke polarcirkler jorden har, og så hvorfor det er varmere på jorden om sommeren end om vinteren. Det første, det er jordens rotationer. Jorden har 2 rotationer, som man også kan se på billedet heroppe. Den første rotation, det er den rotation, der sker om egen akse. Som I kan se, så har vi aksen her, og så drejer jorden mod højre. Den drejer højre om. Ja, og den rotation, det tager 24 timer, hvilket er det, der skaber nat og dag. Som I kan se, så den lyse side, der vender ind mod solen, det er dag, og den mørke side, der vender væk fra solen, det er så nat. Og samtidig med at den roterer om sin egen akse, så roterer den også om solen. Og en rotation om solen, den tager cirka 365 dage. Og rotationen om solen, det er så det, der skaber årstiderne, altså sommer, efterår, vinter og forår. Ja. Og så har vi solhverv og jævndøgn. Der er 2 solhverv i løbet af et år. Der er sommersolhverv, som foregår den 21. eller 22. juni. Det er også kendt som årets længste dag. Altså den dag, hvor der er flest solskinstimer på året. Og så har vi vintersolhverv herover. Og det er så den 21. eller 22. december. Og det er kendt som årets korteste dag. Altså den dag, hvor der er færrest solskinstimer. Så har vi jævndøgn. Der har vi efterårsjævndøgn og forårsjævndøgn. Og jævndøgn, de ligger imellem solhvervene. Så forårsjævndøgn ligger imellem vintersolhverv og sommersolhverv. Og ligeledes ligger efterårsjævndøgn imellem sommersolhverv og vintersolhverv. Og jævndøgn, det betyder, at dag og nat er lige lange. Altså dag og nat er hver 12 timer. Og det sker ligesom solhverv 2 gange om året. Så er der polarcirkler. Vi har 2 polarcirkler. Den første, det er den nordlige polarcirkel, som ligger her ved den røde streg, som dækker toppen af Asien og Norge og Grønland, og så nordlige Canada og Alaska. Og så har vi den sydlige polarcirkel, som ligger hernede omkring Antarktis. Ved polarcirklerne kan man opleve det, der hedder midnatssol, hvor der så er 24 timers dagslys. Eller så kan man opleve det, der hedder polarnat, som er 24 timers mørke, altså hvor solen aldrig står op. Og det kan så ske, fordi at jorden har en hældning fra højre mod venstre på 23,5 grader. Og fordi den har den hældning, så hvis der er sommer på den nordlige halvkugle, så vil der være steder på den nordlige halvkugle, hvor solen ikke vil gå ned hele døgnet. Fordi at jorden har den hældning, så vil være nogle steder, hvor det sted hele døgnet vender ind mod solen, så der ikke bliver nat et helt døgn. Og ligeledes, når der er vinter på den nordlige halvkugle, så er der steder, hvor der er polarnat. Altså hvor solen ikke står op. Fordi at solen ikke vil komme til at skinne på den side hele døgnet. Fordi at der er den hældning fra højre mod venstre. Hældningen er dog ikke konstant. Altså hældningen den går fra højre til venstre og leder på 23,5 grader. Men man regner med, at i år 14.900, så vil hældningen være til den anden side. Altså fra venstre mod højre.
Så det sidste, det er, hvorfor det er varmere om sommeren end om vinteren. Okay. Ja. Om vinteren, så er jorden tættere på solen end om sommeren. Og fordi at jorden er tættere på solen, så står solen lavt på himlen, hvilket vil sige, at solen skal dække et større område med den varme, med de solstråler den har, altså den varme den har. Hvorimod om sommeren, der er jorden er længere væk fra solen om sommeren end om vinteren, og derfor står solen så højt på himlen om sommeren, og så er sollyset mere koncentreret, så der opvarmer et mindre område på jorden. Og fordi det opvarmer et mindre område, så bliver det også, fordi det skal opvarme et mindre område, så bliver det også mere varmt på det område. Fordi at når solen med den samme varme skal opvarme et stort område, så bliver der mindre varme til hver del af det store område. I modsætning til, hvor at solen med den samme varme som før skal opvarme et mindre område, så bliver det mere varme til det område, den rent faktisk skal opvarme. Hvilket vil sige, at fordi at der er en større flade, solen skal dække om vinteren, så bliver det ikke lige så varmt, fordi solens varme skal fordeles ud over et større område, end den skal om sommeren, hvor solen så står lige på og skal opvarme et mindre område. Og derfor er det så varmere om sommeren end om vinteren, fordi det er et mindre område, der skal opvarmes. Ja, det var det, jeg havde.